Hej alle sammen. Vi har fået tilspørgselen, hvilke kameraer har I? Og hvorfor nogle har I til rådighed? Så det vil jeg fortælle lidt om. Vi har et sødt lille Spyroflex her. Lidt gammelt lidt efterhånden, men det virker godt. Så har nogle fucking gode billeder. Har vi et waterproof her. Bruger vi for det meste til behind the scenes, eller hvis vi skal lave små videoer. For 2 år siden, der var det den, vi havde. Ja, vi brugte den for cirka 2 år siden, ja, som Patrick siger. Og det er faktisk meget godt kamera. Genial nok. Anden nyeste kamera, det er vores søde lille Canon her. Også blevet brugt ret godt, siden vi har fået det. Vi fik det cirka i januar i år. Ja, og det er vi fandme også glad for. Det er et rigtig dejligt kamera. Og så har vi det aller nyeste. Også den største, men dog ikke den tungeste. Det er et Sony, og det er fandme rigtig godt. Vi har rigtig haft brug for det her, fordi den har skulderstøtte her. Så det vil sige, at vi skal bruge stativ. Og det er fucking dejligt, fordi der har været lidt svært ved det her kamera her. At kunne holde det. Fordi man ryster meget, så... Ej, jeg har lært efterhånden, efter jeg har brugt så meget, som jeg har brugt det her weekend, og sådan, så har jeg faktisk begyndt at kunne finde håndtag til den der nu. Men det er 100 gange nemmere at bruge den her. Den er lavet til det, så... Yes. Men det er lidt om vores kamera. Vi har noget af et stort udvalg. Altså, vi har både til store optagelser, hvis vi skal ud til koncerter, eller you name it. Så har vi et lille et, hvis vi nu bare lige vil på en lille tur eller sådan noget, og ikke gider at tage det meste med. Og til billeder, hvis vi nu skal et eller andet sted hen og tage billeder, jeg ved ikke, bryllup, fest, you name it. Har vi også sådan en lille sødt her. Yes. Og det vi filmer fra lige nu, det er bare en iPhone, fordi, ja, bare, for at vi kan vise, at det kan. Det er bare en iPhone 5S, fordi så mange penge har vi. Ja, vi har også en iPhone liggende her, så. Og hvis vi også skal gå ind i værdien, jamen, så har vi cirka her for kamera til værdi omkring 20-25.000, hvis folk er interesseret i det. Og så også nogle Ray-Ban solbriller, må vi ikke glemme til... Og der er en vandpiber også, og ja, vi har også helt leget alt det her, når... Ved man siger jo, tænk flyver ikke ned fra himlen. Kan du lige gøre det igen? Tak.